Hej, igen. Døbet! Hej, igen. Optog. Så, hvad mener du? Du sagde lige, at jeg skulle. Ja, men jeg vidste ikke, du var gået igen. Yes. Stop! Du må ikke springe! Og jeg har husket tiden den her gang. Det var også på tide. Nej. Forstår en? På tide. Jeg forstår den godt. Alle sammen. Det er jeg ret sikker på. Jeg tror, jeg har fundet på et hus, og ja. Det bliver... Og jeg har fundet jern. Har du det? Det ligger i ovnen lige nær. Okay. Smarte. Er det ikke? Hva? Jo tak. Ja. Jeg tænker, at vi bare... Hvad fanden? Hvorfor har du kun fjernet bladene her? Mener du med det? Det er bare, der står en masse træstammer. Jeg kan ikke nå dig. Det er bare, du kun fjernet bladene, det står jeg ikke. Mener du? Jamen, der stod sådan tre træstammer herovre. Nå, derovre. Rasmus, det er mit hus, for helvede, jeg skal nå, til at bygge. Jeg troede, det var sådan tre træstammer, du bare fjer. For helvede. Det der, ej. Ja, du vil lige få noget mere træ, så jeg lige vil udfælde. Vil du også have planker? Jeg har planker. Jeg har planker. Væk med det der. Nå, okay. Hvad var det nu, jeg sagde mit... Nå jo, ikke. Altså, det var ikke der noget der. At du bare spiller med kul. Jamen for fanden, jeg troede du var... Jeg synes, det var lidt underligt, du bare har fjernet. Hvad fanden har du bare fjernet bladene? Og man kan se, at der var system i det. Var der sgu ikke. Nej. Jeg har en anvil nu. Den må du kun låne, hvis du spørger. En hvad? Anvil. Altså, I tænker måske lidt sådan, hvad fuck er det, der han laver? Men altså, det var fordi, jeg tænker bare, at vi lavede sådan... Altså, sådan at... prøv lige at vente her. Hen ad gaden, op til pigen. Op ad stigen, op til, yes. Sådan her, sådan så det kommer til at blive sådan... Du kan få kebab. Kebab, kan jeg få det? Ja, yeah. Det kan du. Too expensive, prøv at omvendt. Bingelingeling, så er min skovl klar igen. Hvad fuck? Hvad? Nå, det var fordi det er alt for højt. Skal jeg fjerne det lort her? Fuck, det er et lille hus. Hold nu kæft, det var et hus. Det er heller ikke mit, det var en af landsbyboernes hus. Nej, vi skal også have landsbyboer, nej. Nej, det skal vi altså ikke. De siger sådan. Og så er jeg vil altså gerne hjem nu. De var sådan, øv, de fandt vores by. Kan du huske ham, der du havde fanget? Han var træt af det. Den tænkte bare sådan, nej, de fandt vores by, nu smadrer de den. Jamen, vi har brugt så lang tid på. Alle vores gulerødder og kartofler, små nissebørn og... nissebørn. Der er en ender fuck pig herovre. Ham nakker jeg. Fucking ender, fucking pig, fucking... Skød. Der er mange creeper. Der er mange creepers. Det ligner bang. Sådan et chokoladehus. BANG! Jeg ved ikke hvorfor, men jeg fik lyst til chokolade, når jeg ser på det her. Hey, ender, må jeg smadre dig i benene? Du svarer mig ikke. Det kan jeg ikke lide. Au, hvor fanden han slår hårdt. Ja, jeg fik en, Mikkel. Så var på to. Manglede vi bare 14. Pis, det blev sådan en midterdør. Sådan en enkel en. Ej, så gør vi det. Bum, så gør vi det altså ind her.
Det er lige glad med. Rasmus, jeg bygger jo også kælder. Kælder? Tænker jeg lidt. Så det er sådan en chest room og sådan noget. Hej. Hvad? Siger du nej? Jeg siger hej. Hvor? Hvor fuck siger du en hej? Hold kæft. Men jeg kan skyde baglæns. Er der to her? Hvad sker der? Hvad mener du? Den der skelet-ting, den gik baglæns og skød mig. Åh, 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 åh! Okay, der er gået 5 minutter nu. Ja, det er hyggeligt, det her. Jeg kom til at slå en prut herovre, Mikkel. Gik det meget stykker. Puh, ja. Prøv at tænke på, hvis man kunne pisse og skide i Minecraft. Så har man travlt. Men sådan, at man hele tiden skulle... Jeg gad godt, man skulle drikke. Det har jeg set et mod med, nemlig. Det skal du jo også godt. Ja, ja, men sådan, at man skulle ellers... Døde man eller sådan noget. Det ved jeg ikke, man dør. Så man også kunne lave sodavand eller sådan noget? Nej, det ved jeg sgu da ikke for fanden. Man kan lave øl i mange mod. Men sådan så, at der var en oven på Hungerbarn, for eksempel. Jamen, det er der. Der er sådan nede i siden. Man skal også gøre en mulig anden. Jeg kan ikke huske det. Det var en livestream, jeg så. Det tager fandme ikke lang tid at fjerne det jord her, hva'? Sådan så der er skinke dernede, men ovenpå så er der også flasker. Men det er nede i hjørnet. Eller bobler. Nå nej, det er boblerne der, hvad er det ikke? Men det kan vi da bare lige gå og finde ud af. Bare lige, hurtig. Bare for fanden. Prøv lige selv lidt glow dust ting, jeg får. Jo, derovre der. Er det ikke det eneste, du kan få der ovenpå? Det er de der hungerbars og de der armor der, og så hjerterne og så boblerne. Jo, sikkert. Du kan få ekstra hjerter også. Så nogle guld nogen, tror jeg nok. Og så også hestens liv, kan du også få. Seriøst? Ja. Det lyder det kommer, ret blødere. Jamen det kommer jo også til at stå under. Eller i hvert fald der omkring. Må jeg godt tage alt egetræet? Det gør du bare. Seriøst? Du må også godt komme og tage noget af det jord her. Jord? Ja. Fuck, skal jeg bruge jord til? Det ligger bare for det til lag. Jeg har ikke plads til mere, kan jeg se. Okay. Altså, det kan godt være, at jeg lige skal komme over til det. Men jeg skal altså lige... Jeg fjerner mit jord. Også. Og så kommer de der fucking lyde igen. De der Nej, gik min skål i stykker? Nej, allerede. Jeg skal ned og lave en ny en. Kom nu tilbage igen, skål. Ligesom sidste gang. Den sagde nemlig ikke KRUNG! Kom nu, skål. Kom nu, skål. Forget it. I don't wanna come back. Fuck, kom nu! Stone hernede. Stone. The Sacrament of Stone. Ew. Hello, my name is Hermione. My name is Harry Potter. I hate that fucking name. Kom nu, skål. Wow. Ej, jeg ved det. Så ja, jeg laver wow. Så laver jeg mørk lige her. Måske. Tænker jeg. Hvor? Right here. Hvorfor det? Kom, skal jeg se, stop du ud. Nå, altså, og så ikke videre end der. Men, og så... Birketræ her? Ej, det var sjovt. Ej, så ligner det, at jeg ikke har haft nok. Gå nu væk, lortehøne. Kan du ikke komme og hjælpe mig at tage noget af det her jord? For fanden der er meget. Ej, det ligner ikke haft nok. Prøv lige at vente, prøv lige at vente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det er bare mig, der er til. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7. Okay, det passer slet ikke. 1, 2, 3, 4. Og der har der var 5. You know what? Fuck it. I don't care. Fuck, det er grimt. Det var også der, jeg byggede. Er du bare ond? Ja, cirka. Hvorfor ligger min hjelm herinde? Nå, jeg render rundt med zombiehovedet, det vidste jeg ikke. Det kunne du godt have sagt. Og mine bukser er gået i stykker. Det, du skulle da gået hele tiden. Prøv at se hans fucking hoved. Det ligner faktisk lidt far. Kæftning. Hvad? Bum. Så skal vi lige have nogle... Prøv lige op og tage noget af det jord med mig, fanden. 2 sek. Jeg skal lige have dør der, og dør der, og så skal jeg bare lige ned og tømpe mig, sådan, så jeg har plads til det. Jeg tror måske, jeg har plads til det resten her. Hvorfor har jeg en seng? Nå jo. Det skal ind i mit nye dejlige, bare ind i mit nye husmand. Eller? Skal du så have hvidt glas i, ligesom mig? Nej, jeg skal have fucking normalt glas. Der er ellers mere af det, der vidner noget. Jeg har en idé. Jeg tror ellers, det kunne se fint nok ud i det der mørke noget. Okay, fuck din stemme lige der. Øt, eller sådan noget. Ah, slå din brud. Er det rigtigt? Ja. Got that on video. Nej, hvorfor kommer det ikke tilbage, min lorte skovl? Fuck, jeg tror lige, at du sagde nej til, at jeg fik det på video. Men så vidt er det heller ikke. Du tror sgu så meget, Mikkel. Nej. Her, Mikkel, skal du ikke have noget hvidt glas? Må ikke sætte det hvide glas i? Prøv nu lige at vente. Åh, satan. Det ser fint ud. Hvad fanden er min textpack? Hvad fanden er min textpack? Sådan. Så har jeg det hyggeligt. Så hver nat, jeg skal til i seng. Skal du ikke have nogle flere vinduer, Mikkel? Hvad snakker du om? Du har sgu da et åndssvagt hus, du har der. Hvor fuck vil du have... Jeg er fucking ligeglad, det er bare et fucking hus. Hvor vil du have kister og... Kælder! Nå, lad os komme derned. Nej, det gør vi altså først næste gang, fordi jeg tror, der er gået 12 minutter. Hvis jeg kiggede, der var der gået 10. Og det var... Det er 13. Der er gået 13 minutter, så vi stopper nu, Rasmus. Det kan okay. Hvad fuck har du glødt? Nå, jeg laver en kælder næste gang. Så vi ses alle sammen, og kan I have det godt, og hej, og... God ferie. Jeg siger også lige hej, Rasmus. Det er ikke sikkert, at jeg har uploadet den der endnu, fordi jeg er rigtig langt. Jeg skal også løbe den tag, så... Det skal jeg også. Det kan vi gøre sammen. Men jeg skal bare lave det smoothstone, men jeg skal først noget mine. Jeg tror faktisk, jeg uploader den første nu. Her nu. Så du gider ikke spille mere? Nej. Jeg gider fandme ikke. Jeg er fucking træt i benene. Jeg er ikke klar. Kommer du så ikke herned? Jeg må ikke godt spille imens. Skal bare sige, så vi så lader det siden sidste. Men jeg tror også, at det bliver langt nu, så vi ses alle sammen. Hej hej. Og Rasmus. Nå, jeg tror, du havde slukket den. Hej.